Er du klar? Nej. Vi er i tog nu, Jeg er i tog. og vi ved ikke, hvor det fører os hen. Vi kører. Men det er hurtigt, det er meget hurtigt sightseeing. Og det er meget mørkt, så vi kan ikke rigtig se noget. Det er klasse. Vi kører under jorden. Det er fedt. Det er Chicago, når det er bedst. Chicago Lufthavn har ingenting. Den har en McDonald's. Ja, ingenting. Og man kan ikke gøre nogen steder af sin bagage. Nej. Så den skal på ryggen. Ja. Så det er vi også lidt trætte af. Og så er 70 grader. Ja. Så det er bagage og bagage og bagage og bagage. Du er også bagage lige nu. Det blev lige til. Sorry. Det gør. Så har vi mødt en fyr, som var lidt for venlig. Han vil gerne vise sin tagline. Det var ikke så nice. Knap så nice. Knap så nice. Men jeg har hans nummer, Så så det er bare lige at ringe til ham. du bruger det. Vi har fundet en parkeringsplads. Vi skal finde nogle øl. Vi skal drikke os fulde. Vi skal smide vores bagage væk. Og så skal vi se, om vi kan nå vores togtilbud i morgen. Og så starter ferien. Vi er kommet fra første halvdel af lufthavnen hertil, og det har været hårdt. Og nu er Air Canada, de har lukket til i morgen. Og vi vil bare gerne have opbevaret vores ting et sted, men der findes ikke noget som helst opbevaringssted i hele Chicago Airport. Den tredje største by i USA's lufthavn har ikke noget opbevaringssted. Så nu overvejer vi at smide vores bagage væk, så det kan blive fundet i morgen nede i Lost and Found. Den anden mulighed er at gå på bar. Og nok også smide vores bagage væk. Så må vi bare kan se. Så nu går vi på bar nede i lufthavnen, og så får vi en øl, og så tager vi en taxa til et billigt hostel, og så skal vi så et sted hen og gå i bil. Vi har fået, Vi er ikke trætte. vi har fået nummeret på en privatfyr, vi kan sove hos. Yeah! Eller Marie kan. I hvert fald. Creepy guy. Ja. .dk. Ja. Men ham vil ikke. Så jeg ikke. Nej. Så. Og vi har sovet i rundt regnet. Hvor mange timer har vi sovet? Du har sovet. Nej, Ja, mere end en. det er omkring. Lidt mere end en. Det er helt skidt. Der er I Danmark ingen ved det. 4 om eftermiddagen. Her er det 9 stykker om morgenen, eller sådan noget. Så er vi 8. Sygt. Så vi er rimelig morgenfriske. Det var vi dem her til morgen. Der var vi bare klar. Vi vil da spise til morgenmad. Vi kan smide til vores skab og tilbage. Sådan er så morgenmad noget, der hvor vi kommer. Haps. Haps, haps. Sige det. Vi har så rejst i 28 timer nu. Og det fly, vi skal med herfra, det skulle lette nu. Passer det? Jo. Klokken 45. Men Cirka. er ikke lettet fra det sted, det skulle komme fra. Så vi er nok mindst halvanden time til. Minimum. Så det kører for os. Vi har ikke travlt. Men det er godt, vi har serier med. Vi har masser. Masser af dem. Det er så godt. Så vi bliver lige i Chicago 2 timer mere. Fedt. Fedt. Efter vores fly har været forsinket i 4 timer, og vi er endelig kommet ombord. Og så
Så er vi på vej til Vancouver. Vi er lidt trætte. Særligt efter at Marie var ved at ikke at kunne komme ind i landet. Men det er ordnet nu. Så vi kommer til Vancouver. Så skal vi finde bus til Whistler. Og så skal vi finde et sted at bo. Det er spændende. Det var også spændende. Marie er en smule træt. Det gør. Vi er endelig kommet til Florida. Og ikke hvor vi lander. Der er aber. Der er vand. Og mennesker. DC. When I pulled off the lot, that's done. Reppin' my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Canada. Vi skal til Whistler. Nu går det så langt væk. Vi er trætte. Hvor lang tid har vi været undervejs nu? 1 time. Plus 40. Ja. Det er helt vildt. 41 timer. Og vores døgn er helt fucked. I Danmark, der er klokken 8 om aftenen. Aner det ikke. Jeg ved det ikke. Det er helt fucked. Og vi har været vågnet siden klokken 5 her til morgen og helt friske nu. Meget negativ kommentar. Ja. Det som vi skal fokusere på, det er, at der står Whistler på den her bus. Vi er trætte. Og så er der fest. Vi glæder os. Vi skal sove. Yay. Og vi har fundet et hotel. Hej mor og far, jeg fandt et hotel. Det er okay, jeg er ikke hjemløs. De næste 14 dage. De næste 14 dage. Efter vi har punget ud med flere tusind kroner. Ja. Og så er vi hjemløse. Ja. Og fattige. Ja.